Nej, nu skal du også til at ind. Nu bliver hun snart disse, hvis hun ikke kommer i vandet. Ja, nu har han fået blod færdig. Det kommer ikke til at gå alt for godt, det der. Det kan jeg se nu. Hvad er der heller ikke, hun lider ud på til det her sted? Hun trænger til at få en rigtig god hest, Marie. Jeg håber, den safri der, den kan... De bliver ikke yngre, Ole. Hvis det snart skal lykkes, så skal jeg til at være. De bliver sgu ikke glade af at have penge i banken. Eller på bogen, når vi bliver gamle og ikke har helbred til at bruge dem. Haft det nu at købe en hest, der sparker røv til det hele, mand. Og nu at få nogle gode ture, i stedet for at krangle her, mand. Ja. Det er jo sjældent, at den opføres. Hvad? Det er svært at finde dem, og så er de svært at finde dem, der kan holde. Nej. Bare se, så køber de to gode fulde. Det er 50%, der falder fra, altså. Mm-hmm. Kæft, hvor er uheldigt, mand. De passer og plejer i hovedet og i røv, mand. Ja. Hvor er urimeligt, mand. Nu kommer galopturen, den plejer at være bedre.
skal han også godt sige det for. Så fuldstændig ligesom en bøv, det gjorde han også altid, når jeg havde stævnet på ham. Så skulle han også altid pose. Mm.